Hvorfor har vi valgt den her studieretning, vi går på? Du er bare håndværker, og du er dygtig, og du er respekteret for, og så kan du bare give den gas. Altså jeg faldt for det, fordi at, det er jo nærmest, hvad kan man sige, slutresultatet på en bygning. Så det er det der med, så kan du gå tilbage om 10 år, så kan du se, at det faktisk der lavet det der. Hvad vil et drømmescenarie være efter endt uddannelse? Altså målet er jo selvfølgelig at blive murer, ikke? Men altså, man vil jo gerne være dygtig, så det gælder om at komme ud og finde et fedt sted, hvor du kan specialisere sig inden for det, du har lyst til. Ja, altså mit drømmescenarie det er at være selvstændig efter uddannelsen. Hvad kan du bedst lide at bruge, hovedet eller hænderne? Hænderne. Så det skal ikke være en kombi, og du vil gerne være selvstændig. Skaffer bogholder og alt det der, ikke? Fedt. Så jeg ikke selv skal sørge for alt det der fisk der. Det er lidt mere både og. Altså, jeg synes det er fedt at blive udfordret, både på det håndværksmæssige, men også på det faglige. Hvad er den sjoveste oplevelse, du har haft? Det er fucking lolleren, det der med, at man sådan kan blæse rundt til hverdag, sådan og bare have det sjovt. Ja, det er ikke lige så meget som, hvis man er på en skole, så er der regler med, at du skal være der hele tiden, og du har pause på det tidspunkt. Og du har frihed under ansvar på en eller anden måde. Den sjoveste var, da vi var i Køge og mure. Vi skulle have sådan nogle tv-render til vores overlægger, og vi står og forklarer ham, hvor lang den skal være og sådan noget der. Og han, jeg har styr på det, og så havde han ikke styr på det, så var den for kort. Jamen, det var fandme sjovt. Typisk arbejdsmand. Ja, lige præcis. Hvad vil I gerne bruge jeres studieretning til, når I er færdige på EUC Sjælland? Jeg tror bare, jeg vil mure. Ja, den er meget lige til, er den ikke det? Jo, det tror jeg også. Ja. Men man kan jo også læse videre og sådan noget, når man er... Men du kan også godt blive ingeniør, Alex. Det er bare, hvor lang tid du gider at sidde på skolebænken. Hvad har været den mest overraskende eller uventede ting, du har lært? Jeg troede ikke, det var så svært at blive håndværker. Både teoretisk og praksis, ikke? Men der er nok mange, der tænker, at det er ikke så svært at være håndværker, men det er kraftedeme svært. Der er noget teori, jeg heller ikke havde forventet, vi ville have. Det synes jeg skulle være overraskende, at det kan være så kompliceret. Hvordan er elevmiljøet her på skolen? Altså, jeg synes, det er fucking godt. Enig. Det er fucking grineren. Ja, det er så lidt efterskoleagtigt. Ja, så kører vi lige en tur, vi skal ned og have en kebab. Der er ret højt til loftet herude, sådan. Altså, der er ikke nogen, der kritiserer dig for, at du taler lidt sjovt, eller det er bare sådan, det er. Hvis du skulle give råd til andre unge, der overvejer denne uddannelse, hvad vil det så være? Stå tidligt op. Kom til tiden i hvert fald. Jeg vil sige, at det er mega fedt, at det er en universal nøgle at være håndværker. Og så er der damer i det også, det vil jeg lige sige. Der er mega mange damer i Det er der faktisk. Okay.